den mekanik, der styrer, hvordan planeterne bevæger sig, og hvordan rumsøjlen bevæger sig i felt, er den mekanik, I så sig kan. Der synes ikke længere at være noget, der kan standse din faste forbindelse mellem Danmark og Tyskland. Arkeologer er allerede i gang med at sikre fortidens skatte på det fremtidige fabriksområde, hvor indledende infrastrukturprojekter er påbegyndt. Og det glæder Lollands borgmester. Velkommen i studiet til Holger Skov Rasmussen. Hvad er det, der kommer til at ske? Hvad er det, I forventer? Jamen, det er jo et spørgsmål om den samhandel, der er mellem Europa og Skandinavien. Det er jo et af, hvis man kigger på og ternpasser, så slår en cirka 500 km uden omkring Lolland, så er det faktisk et af de største og højeste BNP'er i verden, der ligger inden for den radius der.